Gangsterdag. Hvor er jeg? Det er den 12. februar. John, skal du ikke lave sådan en spids bagud eller sådan noget? Bare sådan en spids bagud. Hey, bastard. What are you doing? You want this? Thousands of winning a square. Skal du ikke også noget hyggeligt i, mand? Jakob? Okay, John. Tag der underbukser på. Hey you! Hey, tag noget her, mand. Det holder, mand. Hey, har du nyt kamera? Alright, calling. Tangelo, and nobody fucks with me, you know? Kom nu. Knap, det er fint. Jeg ligner altså noget nørre, han gør. Skal vi møde hinanden? Lad os se. Det skal ikke være nettet, vel? Ikke være nettet. Ikke være nettet. Prøv at kigge her. Der er ikke noget, der stikker ud i klumpen. Kasper. Ja, det skal vi da have nu, når vi går ind og... Har du ammo til dem? Okay. Okay, videre. Skal vi ikke have sådan nogle... Ja, vi se din nye pistol. Hvem køber pistol? Skyd mig lidt, mand. Hvor er den fed, må jeg prøve? Skal vi tage ikke noget endnu? Så bliver det der røde af. Vi skulle have nemlig have købt den Magnum der. Skal vi ikke filme, står vi går? Vi skal filme, står vi går. Men der var noget, der gik galt. My gang is dead. Hvad er det, der har sådan? Ej, John, du svin over i hovedet. Hvad for det? You shoot, he died. Okay, take the money. Give me the money. Get the money. Okay, I got him. Shoot them. Get up. Okay. Hey, hvad laver du? You speak in English, huh? Og det I took the gun and I threw it into his head. And I said, would you want to die? Yes, he said. Okay. Wait, where did you buy the gun? You know that? To find it. You know that? arm, ja. You guys have latest arm. Do that. You speak in English, huh? Og det I took the gun and I threw it into his head. And I said, would you want to die? Yes, he said. Okay. Wait, where did you buy the gun? You know that? To find it. You know that? arm, ja. You guys have latest arm. Called 45. What did you say? Oh, don't shoot in the barman. Okay, that's... Okay, vi skal ikke sammen. Pizza, du siger det. Okay. Before we get to Brucey Bay, we've got the Urban Dance Squad and Routine, which is a good time to remind you about Yo MTV Raps, which happens tonight at 7 o'clock Central European Time, as the boys in America give you a blowjob on the latest in rap scene. Don't miss it.
Det var det. Okay, okay, er det ikke dig? Kæft. Hvad sidder der? Det er godt, det her, mand. Ja, det smager rigtig godt. Hvor er vi henne i dag? Vi er på Lermo. Mads, du skal godt tage at smage en gang, i stedet for at sidde varme i kameraet der på Lermo. Mads, du skal også tage at smage en gang. Det smager faktisk virkelig godt. Vil du have en bid? Hvad siger du? Ja. Hvad siger du? Får du lige en her. Men Mads, film lige ved syv. Mads, film lige ved syv. Hvis du vil have den. Hey Mads, godt her. Skal ikke sidde syv på det. Kan du kende den her vulkan her? Det er øje. Det er ved syv. Det er en flue. Mads, Det er min vabelunderfod. det er lige kolens kage. Ved I, hvad jeg har hørt? Se, der er også en, der er skidt på min pizza. Jeg har spist en vabelunderfod for Hvis det. du filmer min pizza. Gider mig ud. Hør det, skal du høre det? Det er altså rigtig sort. Jeg når en har spist en vabelunderfod. Jakob, er du med i byen på fredag? Nej, det er lidt. Lørdag. Jeg forstår godt, at I bliver syge af det. Jeg skal lige høre jer. Er du med på byen på fredag? Hvorfor nu ikke? Lige nu har jeg en gæld på 170 kroner. Det lyder godt nok. Jeg har ikke 170.000 millioner. Hey, shit, hey! Fuck dem. Vi kan ikke stå rundt på os alle sammen og sådan noget. Vi står sådan og snakker. Ja, vi står bare vi står og kigger på dem alle sammen. Okay. Ja, nu er jeg. Nu. Vel. Ja. Det kommer i VT i det der Vestjylland. Filmer. Okay, vi løber væk. Vi laver en film. Ja, hvad? Sådan en amatørfoto. Jeg står dernede, du kan komme med. Ja. Okay, så stand in. Kommer i TV-visen.